Og så står jeg her med vinderholdet i Tjalfe. Det er Tisvildehegn OK, som var hurtigst rundt på de 4 ture. Og vi kan starte med senior, der løb sikkert den her til sidst. Du gik ud i tæt kapløb med FBF Hillerød. Hvordan løb du alene derude, eller hvad skete der? I starten der indhentede jeg Mathilde, som løb deres sidste tur, men så løb hun lige pludselig en helt anden vej, end hvad jeg skulle. Så tror jeg, det ikke rigtig gik så godt, men det gjorde det så. Og så løb du bare alene hjem derfra, og ja. Det var fint? Ja. Super. Vi tager runden. Vi kan starte med den første tur. Hvordan var det? Det var meget fedt. Det var sådan en næverbane, hvad jeg var vant til, så det var bare sådan, man skulle bare spurte. Det var mest stilløb, så det skulle bare fart på. Ja, super. Og anden tur? Ja, det gik fint. Det var mellemsvær. Og ja, det gik fint. Det var som det skulle være, så det er nogenlunde fejlfrit. Tredje tur? Det gik fint. Jeg har ligget sygt stykke tid, men efter det så er jeg kommet ovenpå igen, så det gik fint. Sådan, stort tillykke med det, og så må I fejre sejren. Og lad os give en hånd til vinderne af Tjalfe-klassen, Tisvildehegn OK.